som om vand, den vil jo bare tiltage i de kommende, år. Der er stort set lige mange, der flygter fra egentlige konflikter, som der i dag flytter sig på grund af, klimakatastrofer. Det haster så meget. Vi kender det fra krigen mod terror. Man begrunder truslen fra terror, som alt over skyggende, med at gøre meget ekstraordinære ting. Den her bløde sikkerhedspolitik, hvad handlede den om? Den handlede om fattigdomsbekæmpelse. Den handlede om miljø i meget høj grad. Den handlede også om, fred og konfliktløsning. Vi er med til en konference med overskriften Klima og konfliktløsning. Enhedslisten på Christiansborg har inviteret en række miljø- og ulands-NGO'er til sammen med nogle forskningscentre at diskutere sammenhængen mellem klimaforandringerne og nogle af de konflikter, der udspiller sig i verden, nu og i fremtiden. Det er helt åbenlyst, at der er en sammenhæng mellem klimaforandringerne og så nogle af de konflikter, vi ser i verden. Vi ved jo for eksempel, at krigen i Syrien var delvis udløst af, at der havde været tørke i mange år inden det. Så der er altså den her sammenhæng, og derfor er det også sindssygt vigtigt, at vi bliver bedre til at forebygge klimaforandringer selvfølgelig, men også se på, hvordan man kan lave klimatilpasning, så der ikke kommer så stor konflikt om adgangen til vand og adgangen til landbrugsjord osv., sådan at det faktisk bliver muligt at forebygge nogle af de her krige og konflikter, og vi på den måde kan redde flere menneskers liv. Den globale opvarmning og de igangværende klimaforandringer har i det små åbenbart nogle konsekvenser i Danmark, hvor relativt mere ustadigt vejr og mere regn har forårsaget vand i kældre og lavtliggende boliger. Men ser man ud i verden, så forårsager nedsmeltningen af polerne allerede nu vandstandsstigninger, der truer. Ikke kun små østater, men også folkerige nationer som Bangladesh og Vietnam. Imens den globale temperaturstigning har skabt vedvarende tørke på blandt andet store dele af det afrikanske kontinent. Forandringer af levevilkår, der betyder potentielle konflikter, når mange mennesker må søge andre steder hen. Rigtig mange steder i verden i dag, der er folk jo i virkeligheden meget venlige i forhold til at tage imod landsmænd, som må forlade deres hus hjem på grund af naturkatastrofer. Men det er da klart, det er noget, der skaber spændinger, og specielt i fattige lande, hvor man har nogle steder rigtig lidt at stå imod med. Siger John Norbo, der med en fortid som mangeårig klimamedarbejder i Verdensnaturfonden, har deltaget i utallige FN-klimatopmøder, hvor de politiske ledere igen og igen har ignoreret videnskabens forudsigelser og tøvet med at tage fælles beslutninger, der kan imødegå den globale opvarmning og konsekvenserne af de igangværende klimaforandringer. Vi er i nogle af de her sammenhænge kommet lidt for sent i gang. Der er ikke nogen tvivl om, at lande som altså Danmark har fået øget fokus på Afrika, men Frankrig og Tyskland har også øget fokus på Afrika, men det er virkelig i absolut sidste time, når det gælder nogle af de her konflikter. Vi ser en udvikling i Vestafrika, hvor der er lande, der er ved at blive så destabiliseret på grund af nogle af de konflikter, som ikke alle sammen er lige klimarelaterede. De bygger også på nogle historiske og etniske sociale spændinger, men der er et klimaelement i det, og vi har været alt for sent til at komme i gang. Det er nu mere end 30 år siden, at de potentielle konsekvenser af den globale opvarmning blev præsenteret for verdens ledere i FN-regi, hvor et panel af internationale videnskabsmænd i mange år har opereret med år 2050, som det skæringspunkt, hvor klimaforandringerne kommer ud af kontrol, fordi den globale opvarmning igangsætter selvforstærkende processer, når blandt andet permafrosten i Alaska og Sibirien tørrer, og frisætter metangasser, der er lige så skadelige som CO2. Not in generations has Wall Street absorbed the number of body blows it took. Advarsler om en katastrofe som i andre samfundstruende scenarier,
som for eksempel den internationale økonomiske krise eller opblomstringen af islamistisk terror i nullerne, afstedkom akut og resolut politisk handling, som betyder, at der blev taget ekstraordinære politiske midler i brug. Man kan sammenligne den måde, klimaet i tale sættes som en eksistentiel trussel, med den måde, som man i historien har i tale sat andre grundlæggende trusler for menneskeheden. Vi kender det fra krigen mod terror, hvor terror blev sikkerhedsliggjort. Det blev formuleret som, at terror var den vigtigste eksistentielle trussel mod vores stater. Og det berettigede så, at stater og myndigheder havde ekstraordinære beføjelser til at handle. Klimatruslen, kan vi sige, på samme måde bliver sikkerhedsliggjort eller bliver italesat som en grundlæggende trussel for vores menneskehed. Ligesom atomvåbnene også er blevet det, siden de blev opfundet. Men ideen om sikkerhedsliggørelse handler om, når man taler om noget som en eksistentiel trussel. Siger Anine Hagemann fra Center for Løsning af Internationale Konflikter, hvor man lige nu arbejder med overvejelser om, hvad der vil ske, hvis man sammenligner truslen fra klimaforandringerne til noget, der ligner trusler fra terror eller lignende. Vi er et sted, hvor det haster så meget med at få løst klimaproblemerne, at vi ikke kan tillade os at være alt for skeptiske over for at ringe med de allerstørste alarmklokker, vi har. Så på den måde er jeg sådan set enig i at ophæve klimaet til en trussel på lige fod med atomvåben for eksempel. Men der, hvor vi kan bruge vores konfliktløsningsredskaber for eksempel, og den politiske værktøjskasse, det er at forstå, hvad betyder det her. Og der skal vi være meget bedre til at tænke over, hvad de demokratiske konsekvenser af, at vi måske kommer til at tage ekstraordinære midler i brug. Vi kan stille os selv det spørgsmål for eksempel, hvad vil det betyde demokratisk, hvis vi skrider til handling? Måske for sent, måske skal det ske meget hurtigt. Det vil nok være en top-down proces. Der vil helt sikkert være store befolkningsgrupper i Europa, i verden, men også i Danmark, som vil opleve, at det her det er noget, som eliter eller myndigheder stopper ned i halsen på dem. Og det vil skabe konflikt. Det vi som ressourcepersoner på det her område kan bidrage med, det er simpelthen at tænke over, hvordan får vi løst de her konflikter på en måde, hvor de ikke bliver voldelige, men hvor vi prøver at fremme forståelse, dialog og anerkendelse af, at der er forskellige perspektiver på det her. Der er selvfølgelig forskel på økonomiske kriser, der historisk er kommet og så er gået væk igen, og terrortrusler, der står og blinker nu og her, og så klimaforandringerne, der sker gradvist, og som indtil nu ikke har manifesteret sig så kraftigt i den rige og toneangivende del af verden, som i for eksempel Afrika, hvor store ørkendannelser breder sig, imens befolkningstilvæksten vokser. Så måske skal de, der ønsker klimapolitisk handling her og nu, blive bedre til at anskueliggøre sammenhæng mellem blandt andet problemerne på det afrikanske kontinent, og så det store pres på EU's forjættede grænser fra flygtninge og migranter. Jeg er ikke så nervøs for eksempel for migration, som regeringen er, men hvis klimaforandringerne for alvor ændrer vilkårene for at leve i Afrika, samtidig med, at befolkningstilvækst i Afrika er stor, så vil det, vi så i 2015 med til flygtningestrømme ud af Afrika, jo være småting ved siden af det, der kommer i fremtiden. Vi vil også få flere interne konflikter i Afrika, i Mellemøsten måske, og det vil smitte af på situationerne hos os, som vi allerede har set, hvordan det vil gøre det. Så man kan slet ikke adskille klimaudviklingen fra sikkerhedspolitikken. Siger journalist Knud Vilby, der har arbejdet med klima- og ulandsproblemer i mere end 30 år. Jeg synes, det er forkert, at vi samtidig med, at vi er blevet rigere, har skåret dramatisk ned på vores internationale indsatser. Men det er ikke kun bistand. Det er bistand. Det er også vores evne og vilje til at samarbejde med FN, også med menneskelige ressourcer, altså sætte folk ind på det.
det er at have et diplomati, som er stærkt og stort nok til at kunne spille en rolle rundt omkring i verden. Det koster også penge, det vil jeg godt. Men det er noget andet end kun bistand. Bistand er en central del af det, men det er det, der, altså med et stort ord, kan man sige, at have en holistisk tilgang til nogle af de her ting, så vi går ind både med mandskab. Det kan også være fredsbevarende styrker for militæret i samarbejde med FN, der, hvor det er det, der er det rigtige at gøre. Men altså med et fokus på den bløde form for fredskabelse og den bløde form for afværgning af klimakatastrofen. Som nævnt, så er det mere end 30 år siden, at den globale opvarmning blev sat på den politiske dagsorden i FN-regi. Og efter det ene skuffende klimatopmøde efter det andet, billederne her fra den store demonstration i Københavns gader ved COP15 i 2009. Så skal vi helt frem til 2015, hvor det endelig ved COP21 i Paris lykkedes at få en aftale, hvor stort set alle FN's medlemslande skrev under på en aftale om at begrænse udledningen af drivhusgasser og holde den globale temperaturstigning nede på 1,5-2 grader i de kommende årtier. En aftale, der skabte optimisme verden over og gav næring til en ny klima- og miljøbevidsthed, der blandt andet er udtrykt i de mange internationale klimastrejker blandt unge, og herhjemme lokalt nationalt i Danmark, hvor folketingsvalget i 2019 banede veje for en ambitiøs målsætning om reduktion af CO2 og andre drivhusgasser inden 2030. Så derfor blev det seneste klimatopmøde COP25 i Madrid december 2019 også en slags mavepuster til optimisterne, da præsident Trumps USA fik andre store nationer som Brasilien, Indien og Kina med på at trække i håndbremsen og udskyde beslutninger, der begrænser den globale opvarmning. Jeg tror, at de fleste bekymrede har ret i, at det går alt for langsomt, og store lande som Kina, USA, Rusland skal jo blive enige om det her spørgsmål, før vi som Danmark kan spille en særlig stor rolle. Der må det være fortsat aktivisme i alle de internationale fora, vi er en del af, og det må også være græsrodsbevægelser, som for eksempel skolestrække for klimatet og andre bevægelser, der må presse politikerne. Men du har da helt ret, det er dybt bekymrende, at de store lande ikke tager ansvaret på sig. Internationalt politisk, så har vi nogle lande i dag, som jo reagerer sig folk, som ikke vil gøre noget på klimaområdet. Både for så vidt USA, Rusland og Brasilien. Så det er jo en svær situation at skabe resultater i, og derfor var det ikke synderligt overraskende, at COP25 ikke skabte det helt store. Det, som er så udfordringen, det er, jamen, hvordan får man internationalt skabt en modvægt til de her lande, ikke? Og der må man sige, at det er super vigtigt, at EU kommer ud af starthullerne, får skabt nogle stærke samarbejder med både Indien og Kina. Alle de her lande, de har masser af gavn i at hvad skal man sige, tage den grønne teknologi endnu mere i brug. Indien og Kina med deres byforureningsproblemer osv. Og i det hele taget er også de her lande jo sårbare i forhold til klimaforandringer, så der er masser af god grund til at skabe en alliance. Vi har bare ikke været særlig gode til det fra EU's side, og vi har ikke fra dansk side lagt vægt på det i forhold til vores arbejde i EU.